horn i min hånd. Det er lidt sjovt. Tag på kamelen. Men jeg synes, at de hvide, der er det pæneste. Jamen det er det også. Ja, hun kan sådan bedre på. Jamen det er rigtigt nok. Og her godt der... lide hende, der trækker sig ud. Hun er sjov. Det er så virkelig fint. Også bare prøv at se de der vedhæng der med stenene i bunden. Ja, de er altså, også. Det er virkelig flotte faktisk. Det er så meget fedt. Ja. Altså tænk på sådan en hylde. Sådan ligesom det der for eksempel. Jamen det var, jeg tror det er her, de har godt kunne passe noget. Faktisk. Det er faktisk ret flot. Men dyrt. Synes jeg. Nej, vi er aldrig træt af fødder i det. Så spørgsmålet om det ikke var bedre at have. Så jeg synes jo, den er ret fed, den der farve. Og fordi den er ikke helt blå, den er faktisk lidt mere grå, når man kommer tæt på. Det ligger man ikke mærke til, når de er så langt nede ved jorden. Ej, det skal du da have et billede af den. Bare sådan til eftertanke, så har du nummeret. Det ser så virkelig godt ud. Jeg tror, det var det rigtige call, det der med at tage 8 boller. Ja. Jeg har været rigtig dum til ikke at få vlogget ordentligt. Jeg havde ellers sat mig for, at jeg skulle vlogge så meget, som jeg kunne de sidste 2 dage. Men det huskede jeg selvfølgelig ikke. Det er jo klart, det er sådan lige en tilvænningssag for mig, det der med at vende sig til at vlogge. Så derfor vlogger jeg lige nu. Jeg sidder ude skudder med Apollo, og jeg skal til at have noget frokost. Men i dag er bare virkelig en søndag, og det er også søndag. Jeg har lige lavet en portion sådan rester fra aftensmaden. Så det vil jeg lige så spise nu. Imens jeg ser lidt YouTube, og så må vi se, hvad jeg finder på resten af dagen. Simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Too many problems. Nu klokken ved at være 1:30, tror jeg den var sidst jeg tjekkede i hvert fald. Jeg gider ikke tage lidt makeup, fordi det er søndag. Jeg er lige kommet hjem, og vi skal til at have noget eftermiddagskaffe, men jeg drikker ikke kaffe sådan varmt, giver det mening. Kun iskaffe. Så jeg tager lige min chai latte med ind. Ja. Der skal være opfyldes snart. Lad os bare sige sådan. I hate it. Det tager vi lige Apollo.